Hvad så der? Og velkommen til den her video. Hey, har vi ham her med? Det er, han hedder Christian, men hans YouTube-kanal hedder Mads Kjær Larsen. Opkaldt efter hans far, men lige ind og følg ham, ikke godt? Ja. Ja, der kommer også en video derinde. Vi laver en pull-up-penalty, det har jeg ikke. Jo. Det ved jeg ikke. Nå. Ja. Men det gør vi nu. Og jeg skal ikke bare sige straffen. Han reddede den sørme. Så må I lige gå over, fordi nu det er mig. Nu det er faktisk mig. Jeg tager venstre oppe. Oppe, reddet, oppe. Jeg er wetty. Det er der ikke venstre, bare det der ikke venstre oppe lige. Der! Okay, jeg er klar. Jeg tænker, jeg tager den samme som Victor. Vi skyder den helt over ved venstre. Nej, hvor var det ring? For helvede. Nej, det var dårligt. Jeg skudte også helt ind i busken. Han scorede, men han sad ikke der, han skulle. Så det tæller ikke. Det var nemlig da ikke. Kan du løbe ind og hente din egen jakke og fryser? Venstre nede. Ja! Nej! Det var venstre nede. Var det venstre nede? Det tror jeg. Var det mere midten eller venstre nede? Det ved jeg ikke. Skal vi afgøre det, når vi ser den? Jeg skyder. Højre nede. Det var højre nede. Nej! Victor, han missede. Det var ikke så godt. Så er det min tur. Og så tænker jeg, at vi slår af med midten, så vi tager højre op nu. Nej! Hvad har jeg tilbage? Jeg har højre side tilbage. Jeg skyder. Nej, jeg er også venstre. Jeg tager venstre nede. Nej, så skal jeg score på den sidste jo. Så mangler du kun højre. Vi tager bare midten nu. Hvad var det? Det var midten. Jamen, jeg havde jo den. Nej. Har du ikke? Nej. Var der, hvor jeg havde den? Jamen, det var jo bare et dårligt skud. Her tilbage. Jeg har højre oppe tilbage, så det tager jeg. Det her, det kommer til at gøre så ondt, hvis han altså rammer. Jeg skal nok kigge væk nu. Jeg var ikke bare en lille smule tæt på at ramme. Ej, men jeg slog faktisk min næse, fordi jeg havde næsen helt inde i nettet. Ja, da tak for dit dårlige målmandsspil. Ja. Vi er glade for, at du var med i dag, ikke? Ja, og jeg tusind tak for, at du lod ham tabe. Og tak, fordi I tog med i den her video. Smid et like, kommenter og alt det der. Vi skal nok skrive min kanal nede i beskrivelsen. Yep. Vi ses. Vi ses. Hej hej.